Tina? Ja? Jeg har tænkt på noget. Jeg synes ikke, vi skal være sammen. Hvad fuck er det, du siger? Fint. Så går jeg herfra. Hey, Lea. Hej, Rasmus. Kan jeg ikke lige snakke med dig? Jo, selvfølgelig. Hvad skete der dog? Vi sad bare og snakkede, og så fortalte jeg hende bare, at det ikke gik. Og så gik hun. Jamen, hvad så nu? Altså, vi er jo i samme vennegruppe. Vi kan jo ikke bare lade være med at snakke sammen. Jeg ved det ikke. Hun sagde en ting, og bare gik. Hej, Rebecca. Hej, Lea. Hej, har du hørt den nye? Nej, hvad? Med Rasmus og Tinder? Nej, hvad er der sket med det? De er gået fra hinanden. Seriøst? Ja. Ej, lol. Hvorfor? Jeg har lige snakket med Rasmus, og han sagde, at han bare ikke havde følelser for hende mere, åbenbart. Underligt. Ja, og så sagde han så, at det var fordi, han havde følelser for hinanden. Hvem er det? Jamen, altså, jeg ved det ikke, men her på tiden har jeg bare syntes, at Rasmus er rigtig sød. Ej, seriøst? Rasmus? Ja. Men er der noget med dig, Rasmus, eller hvad? Nej. Derfor, der droppet Tina? Nej, der er overhovedet ikke noget med mig og Rasmus. Det er bare, jeg synes bare, han er sød. Okay. Fair. Men, hvordan havde Tina det egentlig? Jeg er jo ret gode venner med hende alligevel. Jeg har bare ikke snakket med hende. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg har ikke snakket med hende. Jamen, hvad med Rasmus? Ej, fuck, jeg er træt. Skal vi ikke bare gå til seng egentlig, altså? Ja, det kan vi ikke godt. Hvad er det dog, der sker? Hvad sker der med Tina og Rasmus, og hvad sker der med mig og Rasmus, og Rebecca, hun er bare lige glad. Nogle gange, så kan hun altså bare virkelig være øv. Hvad fanden er det, der sker? Måske skulle jeg bare snakke med de andre i morgen. Det kan være, de er mere forstående. Men Rasmus, han er bare så sød. Men vi er jo også gode venner. Er det forkert af mig at tænke det her?